God eftermiddag. Skal uploade en masse danske videoer om sådan et MiG 21 jernfly. Klokken er 12:30. Jeg mangler op. Jeg skal nedskrive nogle times tid på det. Jeg gider ikke lige nu. Det er også varmt, træt og sådan. Jeg mangler bad og barbering. Jeg skal ordne forskellige små ting i dag. Det er varmt igen. Nu skinner solen, så jeg kommer op på 30 grader lidt igen. Men lad os gøre en ting ad gangen. Skal noget at spise, så spise noget i dag. Og spise 2 skiver rugbrød. Så det så faktisk lykkes mig at spise den der kæmpe bark rugbrød, eller leverpostejsnark. Der var sådan 5 kroners pak. Og så de står her. Jeg spiste vist spiste det der ravioli, spiste jeg. Så mange der spiste den her. Så pæste spurgt klar, så det skal du også bare lave i aften, måske også. Men jeg synes, at jeg får noget mad ned i min mave i dag. Så det var altså være en god idé at komme i bad i dag. Og få en barbering. Så må jeg prøve at åbne det. Så godt. En ting ad gangen lige nu. Skal jeg spise leverpostejmad op. Så uploadet det sidste video. Skal jeg lige have downloadet det sidste. Sidste PDF dokument der er så. Må jeg lægge og se lidt Star Trek, og så må jeg komme i bad og så lidt på dig. Skift t-shirt og undertøj så. Så tirsdag nu, og så fredag kommer YouTube-penge, du så også brugt, mange af dem er brugt. Skyder nogle penge for noget mad og så. Underbukser, svupper til mit badekar og nye underbukser. Og lidt mad og så. Jeg skylder penge for 2 par underbukser. Nå, det er jo så mange flere, det er jo så 50 kroner styk. Så det er jo mere, det er 100 kroner. Plus den svupper der koster nok også 100 kroner, så det er nok nærmere, så det er så for lidt penge, jeg sagde lidt sådan. Nej, den der koster så nok 100 kroner også, sådan en her. 100, så på vej med koster 100 kroner måske. Det er så 200 kroner. Og så 1.500 kroner mad, og det er så 350 kroner, det koster. En halv tank fuld benzin. Så det finder jeg ud af. Nej, jeg vil ikke stå og sige præcis. Det er min gamle mor, hun skal have en tank fuld benzin hver måned, har jeg besluttet mig for. Mange var under det der coronavirus-pandemi, der har hun vasket tøj for mig og hældet mad og sådan i over 2 år. Det er nærmest 3 år, hun har gået og vasket tøj for mig. Siden år 2020 dengang, ja. Jeg kan ikke huske det, det er mange år siden, ja. Der sker ikke rigtig noget, tiden går bare liv, der sker ikke rigtig noget, så man nu så må komme ud igen nu.
fordi afdraget nede på 0 kroner. De to. Og det, jeg kan ikke snakke, jeg har mad i munden, hvis det falder ud af min mund, hvor må jeg have den til. Og jeg har tænder, om de knækker mig, jamen maden falder ud af munden på mig. Jeg skal have ekstra tid til at tygge min mad. Så er jeg ikke engang 60 år. Der er mange, der har været stofmisbrug. Deres tænder er jo nærmest røgnet væk, inden de er 40 år gamle. Folk, der har været stofmisbrug eller alkoholmisbrug i 20-30 år, har også mistet deres tænder. Inden de er 50 år gamle. Så jeg spiste det her.